sjovt. Så ved jeg ikke rigtig, hvad jeg skal sige nu. Nej, Lars, men jeg har sådan tage den der lidt mere alvorlige side af sagen. Sådan det er sådan, at vi holder konfirmation. Nu har vi jo så været i dag, der er vi gået frem til, at vi har... tak. 5. fredag efter påsken. Og det vil sige at det er så blevet stor bededag. Hvis vi tager anden tekstrække til dagen, så hedder det, bed, så skal der gives jer. Søg, så skal I finde. Bank på, så skal der lukkes op for jer. For enhver som beder får, den som søger, finder. Og den som søger, finder, og den som banker på, lukkes der op for. Eller, hvem af jer vil give sin søn en sten, når han beder om et brød? Eller give ham en slange, når han beder om en fisk? Når I kan give jeres børn gode gaver, hvor meget snarere, hvis ikke jeres fader, som er i himlene, give gode gaver til dem, der beder ham. Derfor, alt, hvad I vil, at mennesker skal gøre mod jer, det skal I også gøre mod dem. Sådan er loven, sådan er profetierne. Gå ind af den snævre port, det vi gjort i dag. For vid er den port, og bred den vej, der fører til fortabelsen. Og der er mange, der går ind af den. Hvor snæver er ikke den port, og hvor trang er ikke den vej, der fører til livet. Og der er få, som finder den. Det er altså en eller anden, der hedder Matthæus, der har skrevet det. Det er så stykke 7, vers 7, 14. Men Lars, du får at komme tilbage til det her. For en del år siden blev du døbt. Der blev der banket på, og der blev lukket op for dig. I dag så er du selv gået ind af den snævre port til resten af dit liv. Nu er du så kommet igennem denne snævre port, men den hvide port og den brede vej til fortabelsen er altså lige om hjørnet. Det er så op til dig nu, hvilken vej du vælger. Og jeg skulle mene, at du har viljen og evnerne til at vælge den trange sti mod livet. Det kunne jo så være en grusvej med græs i midten, som præsten talte om deroppe i kirken. Men du vil møde mange på den vej. Mange, som er på vej den anden vej, mod den hvide port og den brede vej. Det er nemlig som regel det nemmeste. Men, Lars, du skal vide, at vi er mange, som vil gøre, hvad vi kan for at hjælpe dig igennem strømmen den anden vej, altså mod livet, men i sidste ende, det er dit valg. Et stort skridt i den rigtige retning er, som det også står skrevet, at være mod andre mennesker, som du også venter, at de skal være mod dig. Men det gør ikke kun dig, det er også alle sammen. Og til sidst så vil jeg lige tage lidt, som ikke har så meget med det her med religionen at gøre, men jeg kom til at kigge i en bog, og der står der lidt i prøven til den. Og jeg er nødt til lige at sige, at jeg citerer det direkte. Det er uden hensyn til sexisme, ligestilling og alle de andre ting, som man nu skulle begynde at blive fornærmet over. Lars, en søn er det løfte, som tiden giver en mand. Den garanti, som enhver far får for, at det han sætter pris på en gang vil blive affærdiget. Og det menneske, han elsker højst på jorden, vil misforstå ham. Det var det. Men Lars, vi vil gerne afslutte dig hjertelig tillykke med konfirmationen. Tak. Vi er sikre på, at du nok skal nå vidt. Ja. Vi vil alle sammen rejse jer.